Oh, han har traden. Er jeg lige så heldig som Luffy? Det er jeg sikkert ikke. Giv mig den. Yeah! Halløj, og velkommen tilbage til Nordland. Vi har simpelthen fået lavet en masse siden sidst, som I kan se her. Der er sat en beacon op, kommer vi til at få i den her video, vi nakker en wither, som nu for Isco. Det er lidt spændende. Nu har jeg fået pyntet lidt mere op her. Jeg har fået bygget noget mere på min base. Jeg har fået lavet et fint lille vindue. Sådan lidt... jeg ved ikke helt, hvad det kan forestille. Sådan, jeg så sådan et vindue ind på nettet, og så tænkte jeg, det vil jeg gerne have i mit hus. Så det lavede jeg. Det er lidt stort, men sådan det. Min base indtil videre, man kan gå ind her. Så er der den første etage her. Den er ikke lige, der er ikke nogen væg endnu. Kun nogen. Og så skal der være et eller andet deroppe, for jeg synes, at vinduet ligesom skulle dele sig på en eller anden måde. Ja, det ved jeg ikke lige, hvad jeg laver. Der. Så, man går herned, så har jeg en masse kister. Rigtig mange kister, fordi det kan man aldrig få nok af. Nogle crafting tables, nogle ovne. Så ved jeg ikke lige, hvad jeg skal have her. Jo, om jeg skal lave et rum ind her, hvis der er plads til det. Så ved jeg ikke, om det er. Og jeg så kan have noget hvad hedder sådan noget. Sådan jeg kan lave potions. Det kunne være rigtig lækkert. Så jeg kan få noget water breathing og night vision og hvad søren der ellers er. Det håber jeg lidt. Ellers så skal jeg måske også have en charming table eller noget. Det kunne også godt være. Nu må jeg lige se, hvad det bliver til. Jeg ved heller ikke, hvad jeg skal lave heroppe endnu. Jeg tror bare, det bliver sådan indrettet som et eller andet hus. Så det er pænt. Jeg ved ikke. Jeg er ikke så god til det sådan, ja, at bygge og dekorere. Så det er det sådan... Det er lige det, jeg kom frem til indtil videre. Det er sådan er det. Nå ja, jeg skal også lige vise... yes. Jeg har jo været sådan rigtig aktiv siden sidst. Jeg har været mine. Jeg har... Det der, den får jeg også i den her video. Det kan I lige, det ser jeg også. Jeg har en masse diamond blocks. Og nogle diamonds. Jeg var nede mine i går. Det er, når I ser det her. Jeg ved ikke lige, hvordan det kommer op. Men jeg fandt 75 diamond ores. Og med fortune 3, så gav det lidt. Så har jeg nogle mindingbøger. Nogle, og køs binding, der er meget sjov. Omring. Det er sådan, at Koba og Isco, de har lavet nogle videos. Og de får dem meget billige, så jeg har købt... En masse mendingbøger. Først købte jeg en masse af Kovatels for 3 diamonds stykket, fordi det var sikkert, det var billigt, så køber jeg lige sådan et stykke af dem. Så det er derefter, så siger jeg, at Isco, han også har nogen, og så spørger jeg, hvad koster de. Jamen, dem kan du få for 1 pære, fordi han er meget venlig. Så der spiller jeg lige en masse diamonds. Men det er lige meget. Man kan aldrig, altså, jeg er ikke noget med at betale lidt ekstra, fordi de har jo brugt en tid på at sætte tingene op, og jeg køber det bare. Så, ja. Nu skal jeg snakke mere. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, der er et eller andet mere at fortælle, men det kan være, jeg kommer. Hvorfor mangler der en lanterne her? Hvem har stjålet min lanterne? Nå. Den er væk. Okay. Jeg må lave en ny. Ja. Men i hvert fald. Vi er nakket om wither. Vi pynter lidt op. Sætter noget conduit op. Jamen, skal se her. Oh shit. Ja. Det er rigtig spændende. Ja. Lad os komme til videoen. Hvad er det i... Hallo. Og du har lavet... Skud kønne! Nej, nej. Han skal dø! Nej. Hallo. Nej. Nuffy. No. Nuffy. Jeg skal ikke have min... Fuck, der er bare pil over. Nuffy. Jeg logger ud. Do it. Nuffy. Ej, Nuffy lader. Jeg skal ikke dø til dig på en måde. Som min første lyd. Det gider jeg ikke. Jeg kan være dør til, wither, til en wither. Det kan jo godt være. Det håber vi. Det er okay, hvis jeg gør det. Vi blokker ham af med obsidian. Nej, jeg er fandme. Hvor gør vi det henne? Ej, jeg skal ikke først dø på den måde. Hvad? Jeg skal to? Ja, det er fint. Det er lige at sige, vi skal tage to. Ja, det er fint. Kan jeg kramme den af det hele deroppe? Hallo, Nuffy. Den dykkede meget. Wow. Tag Nuffy lidt frispark. Dykker. Vi skal have noget, boys. Lige noget, der misser, det bliver rigtig godt. Blocks. Burde jeg have nogle blocks? Det burde jeg. Jeg har heller ikke nogen blocks. Ja, heller ikke. Kan du så påpasselig? Okay. Nu skal du fucking dø. Okay. That's the spirit. Nej, ikke mig for meget ud. Er I klar? Ja. Yeah. Vi dør så meget, det er så godt. Withering Heights. Ej, så er ikke nogen andre, der kan se, vi er mega seje. Nej, jeg glemte det. Vi kom til at ramme hinanden med den her buer nu. Jeg håber det. Nej, jeg håber ikke. Vi kan skyde ham nu, ikke? Okay, han er allerede død. Nej. What the fuck?
Jo, prøv at kigge. Han er halv HP. Skal man... Er det... Oh shit. Han kan ikke skyde på med byen. Nå. Så vi håber, vi ikke rammer hinanden. Au. Nu kan det godt være, at komme til at slå køningen. Nej, det skal du ikke komme til. Ja, jeg kan også godt være, at komme der. Til det. Se, alt er under kontrol. Det var ret nemt. Åh! Oh. Hvad? Fik du ridderhovedet? Okay, vi skal lige nage 3 wither, så kan vi lige få sådan en der. Så kan vi få en the ultimate wither. Ja. Invulnerable wither's head, man. Du kan ikke få den ikke invulnerable, fordi den skal blive invulnerable for dø. Ja, du må nøjes med det der, Isco. Ja. Jeg går op og henter de sidste. Ja, vi er stadig skadet. Hvordan ser man... Er det ikke sådan der? Nej, det er sådan ikke der. Hvordan fanden ser man sine effekter? Deroppe, hvis der ikke er lang tid mere, eller hvad? Ah. Jo, hvis du ikke har bogen på. Hvordan slår man bogen fra? Jeg tror ikke på bogen. Trykker hvad? Hvad? Hvordan får man bogen væk, siger du? Og der? Jeg trykker bogen. Hvorfor er det egentlig... Isco, hvorfor er det egentlig ikke, du ikke altså, optager? Fordi du laver jo store ting. Og det er sådan noget, folk godt kan lide se. Folk de elsker... Skal være helt ærlig. Folk de elsker store ting. Nu får jeg for komplimenter hele tiden, fordi Nufi... De går lige Nufi store ting. Så... Ja, skal jeg være helt ærlig, hvorfor jeg ikke optager? Ja. Fordi jeg gider ikke redigere. Jamen det tager også en evighed, det er pissigt, ja. Men sådan er det. Det er den eneste grund til, at jeg ikke optager. Jeg gider ikke redigere det. Her, Isco! Vi har været vores gang, jeg har den her gang. Lav en gang. Ja, jeg laver en gang, det tror jeg. Ja, der. Det er min gang. Han skal ligge og chill nu. Han skal bare være sådan en. Altså sådan to. Åh, oh, han sover. Han chill. With the sower, with the sower, der skal... Fordi han... Sådan der, den skal være helt... Den skal være helt clean. Ja. Åh oh, shit, åh oh, shit, åh oh, shit, jeg kan ikke ramme mange. Du. Jeg går endnu mere pinligt, hvis vi hedder swing. Sværhed, jeg rammer mig selv med kugle. Åh, for satan. Jeg døde ikke! Må jeg få det ene start? Ja, nu er vi begge to. Vent, hvad fik du før? Oh, en vulnerable wither set. Jeg fik bare wither set. What? Jeg troede ikke, man kunne få. Det er bare et witherskold, det der. Nej. Så, hvad sagde nu? Er Isco sat af sejre? Og nogle smukke tænder, Isco. Spændende. Er det altså et bobby-smil? Ja, det er virkelig et bobby-smil. Det er fedt nok, det her hit, egentlig. Det ligner næsten ikke meget forskel på dit normale hit. Lidt, det er men, bare normal. Det normale Minecraft-karakter. Bare mindre saturated. Ja. Der er ikke meget forskel. Det var jo forholdsvis nemt. Så skal vi sætte en beacon op, og så skal vi lige have fundet nogle sådan nogle tingling der, som vi kan lave en conduit. Jeg skal i guldfarmen. Ja. Nogen der har nogen idéer om, hvordan man laver sådan en sådan en bygningsstand, det ved jeg. Det har jeg lige fundet ud af. Godt spørgsmål. Det ser jeg bogen lige til mig, hvad jeg gjorde. Hvor heldig. Jeg har dem her. Okay. Nogen, der hallo, så skal du ikke slå mig, når jeg skal give dig guld. Nå, du en, skal altid slå dig. Jeg er ligesom billig nu. Hallo, du mangler dem her? Ja, det er faktisk rigtigt. Ja, hun slår mig. Ja. Ah, du what is... Der var lige 15 mere der. Potion of weakness. Vent, what? Er det alle, du har? Ja. Yeah. Jeg skal lige tjekke, hvor mange jeg har. Okay, jeg har en stack og 22. Det er fandme mærkeligt, lige mange. Er der ikke bare forskel? Jeg glemte. Kan du gå ind og hente min blokke bagefter? You had one job, Nufi. Yes. Det føles fedt, det her. Ja. Det er rigtig godt, når du vil være diamond til stedet for. Det er målet. Ah, der skal ikke være en. Ups. Så skal vi have sådan en her, fætter. Yeah. Oh. No. Achievements. Vent, og så skal man sige... Paste. Gør den gul, paste. Så er den helt guld, ligesom vores blokke. Yes. Mere bling. Do it. Har vi en gul farve? Jeg tror ikke, jeg har nogen farver. Kan det være, du lavede her? Ha? Det er dengang, du satte dit første træfarm derovre. Vi skal have en klokke mere, den skal også over, den er gul. Ja, det er vi nødt til. Jeg tror, jeg har en 3 klokke eller så. Dem vil jeg gerne have. Jeg har kun 2. Du har allerede. Hvad er det nu? You understand because I have yeah, because yeah, yes. Yes, I understand your joke. Yes. Hvad er det, jeg skulle? Okay, Kønne, jeg giver dig lidt boost. Nej.
Pust. Trofæ. Jeg går lige over i roof. Den kønne, for... der var vand på dig. Du har fået den der bue af mig. Skal du være ordentlig med den? Det har... Nej. Du har nakket den frem, altså. Jeg nakkede den, fordi du stod og laggede serveren. Nej, det gør jeg ikke. Jo. Det gør jeg ikke. Hvad skete der for, at vi genstartede serveren, så gik jeg sådan 2 minutter så tilbage? Jeg var på at kigge på min computer. Kønne, han har en alarm. Ja. Jeg synes, de er ret nice, faktisk. I like it. What the fuck? Altså, de er pænere end de røde. Ja, men de normale kører, de er pænest. Now we get gold beacon. Sådan der. Og det skal lige væk. Og det skal lige væk. Ja. What the fuck? Det skal være lige at sige nej. Kan du så det, hvor hurtigt jeg var? Ja, så er det godt. Det hørte vi godt. Okay. Jeg hørte ikke. Godt, det. Dolphin man. Jeg ved ikke, om det er anderledes af det der. Ej, jeg mister ikke Dolphin man. Sådan. Bling, bling og blære nu, Fie. Ja, du er ret hurtig. Hvad? Den hele er på glas. Er det kun mig, der kan se det? Hold kæft. Top of morning. Top of the morning. Skal vi lige overskaffe noget prismarine? Skal vi lige over og ringe på klokker? Det må vi lige gøre, når vi kommer tilbage. På det... Ja, foodtog. Yes. Fut, nu sejler båden. Jeg vil skyde kønne nu. Det skal du gerne lade være med. Skibidibidi, bambi, bom, bom. I see guardian. Nå, okay, gør du det? Ja. Hvorhen? Lige bag os. I will never die. Okay. Men du må stadig gerne komme op. Hvorfor kigger I sådan på mig? Kan I lade med det? Nå ja, vi skal have båden tilbage. Det er rigtigt. Jeg er på båden. Der er den båd der. Det er mig på den båd her. Heart of the sea. Heart of the sea. Nå, skal vi så gemme den nede ind i... Ind skal vi her, mand? Skal det bare være med det hele, så den lyser ikke? Ja. Okay. Skal lyse op. Jeg synes, at det er for dårligt, at du ikke har fikset guldfarmen endnu. Ej, fikset? Ja. Hvorfor har du ikke fikset den endnu? Hvad er der galt med den? To af pigmentsene er despawnet. Nå, for fanden, what? Jeg ved ikke hvordan, for vi navngav dem begge to. Så er det ikke sådan her? Asger er væk. Jeg skal lige se, hvordan er det med. Jo, sådan her. Jeg håber, det er Herman med D, der er væk også. Nej, Herman var der. Med D? Nå, var der to Herman? Nej. Nej, det er bare Herman med D. Det er jo lort. Jeg er stadig lidt forkert. Jeg tror, Herman var der, og så var Preben der. Skal jeg tage nogle af de der sådan? Åh, nej, du fatter den. Ja, basically done. Du er en basic bitch, kan du? Ja, i hvert fald. Kan man så bare se den her? Det ser ud oppefra. Det ser på ud. Ja, det er ikke fint. Det er ikke fint. Det er ikke galt. Men vi skal have fikset havbunden, sådan, så det sådan er sandt det hele. Eller yeah. Hvad fanden det måske være. Ja, og så skal vi... Jeg får nogle koraller, og så det skal vi bruge til at lyse op med. Vi skal ikke bruge sea lanterns, vi skal bruge de der søagurker. Er du en Yay! Fik du en trident? Ja. Yeah. What? Lulon. Okay. Lucky beach. Lucky boy. Vi kan sætte en conduit op mere sådan ud i vandet ved siden af os, så gør hvad vi kan... Jeg synes, vi skal have en conduit imellem os. Kan den nå så langt, men... Jeg kan jeg kan ikke sove ind i mit hus, men du kan godt sove der. Ja. Det hvor kan jeg. Ja, det ved jeg da ikke. Nå. Du er monster. Jeg skal lige... er hernede i. Okay, men jeg skal lige have en crafting table. Vi skulle have overvejet det. Hvad? Er jeg monster? Du måske var monster. Jeg tror, det var kønnet af monster, for jeg kunne ikke sove, fordi det var monster sådan nearby. Hvor meget papir in skal man bruge? In your head. Jeg har glemt at tage min emerald ud af endetisten. Jeg lånte. Hey, kan jeg ikke lige gå med i båden? Jeg har ikke lavet en indertjæst endnu, og mine tools ligger i indertjæsten. Jeg er så meget lort ude i her sø. Det er fordi, vi vil grave bunden op. Det er fordi, vi bare smider det derud. Vi er ligeglade med klimaet. Ja, fuck det.
skaber alt liv, der var der i vandet. Mange tak. Så skal jeg lige... Det bliver så 20 diamonds. Ja, det er niks. Kom. Så tager du bare, så siger du bare min båd. Nej, jeg venter sgu da på dig. Så jeg også dig. Så tager lige din netterportal. Okay, det er mere besværligt end at sejle svømme derhen, tror jeg. Men. Du skal ikke tage min båd og sejle derhen. I skulle du da et vredt menneske? Kan du stå der, eller hvad? Vi bakker. Du. Okay, vi svømmer. Ej, vi sejler. Køb hvad? Ja, den der. Har du nu tilbud på den, eller hvad? Nej, men jeg skulle købe potion. Hvilken potion? Nå. Hvor meget kostede det så? Når der er tilbud? Det bliver der ikke endnu. Hvad? Har du nu tilbud på den? Nå, det er Lars Larsen, der lige pludselig kommer der. Jeg ved det ikke. Har du tilbud på en traktor derovre? Eller trætter derovre, eller jeg ved ikke, hvad han siger det. Jeg skal måske lige, jeg har skruet helt ned for min mops. Det kan godt være, jeg lige skal have skruet det op igen. Hvor de bliver de der smadrer, når du kaster dem? Diamonds. Gunpowder. Er det gunpowder? Ja. Jeg ser kønne, som om han ved det. Jo, men det er, jeg har da lavet splash potions før. Redstone, det forlænger dem. Og glowstone, det gør dem tier 2. Ja. Ja, jeg ved da godt sådan noget. Get owned, Isco! Ja, basic viden i Minecraft, bitch. Basic bitch, Isco. Okay, hvad handler om en weakness potion? Fermented spider egg? Nej, det er ikke dem. Er det det? Jo, det er. Kæft, jeg er god, mand. Somebody wants to me the world was gonna roll me. I ate the sharpest tool in the shed. You ate? I ate the sharpest. Det er faktisk om ain't været the sharpest tool in the... Ej, det er dumt at spise den. Det er måske dumt. Se. Det der er reglen, ikke? Ja. Det er, at når det går over og bliver til dirt, så må det ikke være... Den må ikke gøre, fordi det ser jo dumt ud. Den må ikke gøre sand og så dirt. Så det skal være sand foran og så dirt på det næste lag oppe over. Oh my god. Okay. Forstår du det? Fordi ellers så bliver det for... Ja, så hvad du mener. Så kan du bare se... Nej, så sådan der, det må den gerne. Jamen skal det ikke højere op, tænker jeg? Nej, det skal være lidt varieret. Ah, okay. Jeg kan godt lide, at man kan høre den sådan... Banker, det der Heart of the Sea. Ja, den er meget fed. Men det vil lige sgu nok ikke have, så har den nok sat den sådan cirka en kilometer væk, fordi så har den larmet det. Wow. Okay, så har du lige pludselig bare spillet Gonzales. Lige var. Kan du lade være med at tage min søgræs? Hallo? Så der er weakness, og så et golden apple, sådan der. Yes. Nu prøver han ikke ud af den. Lige til dem lige her. Sådan der. Han har traden. Er jeg lige så heldig som Luffy? Det er sikkert ikke. Giv mig den. Yeah! Var du lige så heldig? Jeg fik en. Nu skal jeg bruge en mendingbog mere i år. Giv mig den. Og den har næsten ingen durability, så der Nej, min havde... Min 82. Så er det godt, at jeg kan en villager. Hvor du mester i alting, ikke? Ja. Hvor langt det tager det så for ham her, han er blevet lavet tilbage til en villager? Det er jo ikke basic Minecraft-viden, det her, Isco. 12 jeg minutter. Har du 12 minutter? Jeg ved ikke. Jeg har ingen idé. Det håber jeg da ikke. Zombie doctor. I told the witch doctor. Hvorfor forsvandt han? Han røg ned under. Han gider da ikke, Isco. Forstå det. Fat en hentydning. Hvad er han sagde? Fat det! Forstå det nu, Isco. Han røg ud af tingen og ned under. Hvordan får han nogensinde op igen? Det kan jeg jo ikke. Til fjerne det, når der kommer noget koraller, hvis det bliver for meget. Ja. Yeah. Det kan være pisseflot hernede. Hvad har han at byde på? Han har en mindingbog for en bog og en emerald. What? Så du skammer mig lige 14 emeralder, og så gør du det der, og så... Jeg fik ikke en skid, jo, så jeg kan ikke skamme dig, når jeg ikke får noget.
Isco, du skamer mig. Kæmpe skam. Jeg elsker, når Isco, han går i skam. Jeg har taget 28 moraler for den, fordi ja, han stemte den der sådan helt. Jeg gjorde ingenting, mor. Kønne, han er en snyder. Hvordan er han snyder? Det var dig, der lige skamede Kønne. Ja, det synes jeg da også. Så dumme, mand. Så dumme, mand. I er så dumme. Dummer, lummer, dummer, lummer, lummer. Dummer, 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 dummer. Dummer, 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 dummer. Ja, det kan godt gå ind og blive en, det kan godt gå ind og blive en lille flot område. Hvad er der med at sige, Grass, her? Er dit mål, at det bliver så pænt, så jeg ikke kan flytte herfra? Det er lidt det, jeg er ude i. Jeg synes, det ville være en skam. Det er jo så hyggeligt her. Det var simpelthen alt fra denne Minecraft-video inde fra Nordland. Ja, vi fik nok en weather. Vi fik bygget en lille smule. Ikke det helt store, men alligevel. Jeg tænkte, jeg ville gerne lige optage det, som ja, folk kan godt lige se, når man er with us og drager og sådan nogle ting. Så jeg kommer også til at optage en fra enden, når vi engang kommer derind. Det regner vi med at gøre en gang i næste uge måske. Hvis alt det går efter planen, når folk har tid. Så vi kan få nogle vinger og komme rundt og flyve lidt, så det ikke går så langt som det hele. Men yes, yes. Som sagt, I må gerne like videoen, hvis I har lyst til det. Og I må også gerne abonnere, hvis I vil se mere Minecraft i fremtiden. Som sagt, hovedsageligt er den her kanal stadig Fortnite, men jeg hygger mig stadig meget med Minecraft. Så der kommer lige en Minecraft-video en gang imellem. Man kan have det rigtig godt. Hej hej.